Goddag og rigtig hjertelig velkommen til denne pragtfulde eftermiddag her på The Snake Pit. Det er Red Hill Serpentines, der tager imod Athlete Hagrids i denne kamp mod top og bund. Det er spændende at se, om Athletes kan gøre noget ved mægtige Red Hill her på deres hjemmebane. Det er Hagrids, der starter med bolden, og Red Hill i deres normale position. Vi hopper direkte til tur 2, hvor vi kan se, at Hagrids har sendt sine gutters godt ned ad banen, ganske som man plejer. Og må ikke, at vi vil se et scoringsforsøg her fra starten af tur 2. Det starter godt, Dobby får blitzet en Reggie spiller jorden, og nu er det tager tid til at få gutters sendt ned i endzone, og så er det bare et spørgsmål om Harry han kan sende bolden derned. Det ser godt ud. 1-0 ligner det. Og lad os se. Nej, hvad er nu det? Den nye gutter runners fra Hagrids. Neville Longbottom fejlede på det miserableste. Og hvilken tur. Bolden lander dog i sikkerheden bag Skavens tropper. Og vi hopper videre til tredje tur, hvor vi igen skal se, om Hagrids vil forsøge at lave en hurtig føringsmål. Hermione på bolden med lidt råberi fra sidelinjen. Og ja, lægger an til langt kast ned til Neville igen. Og denne fejler han ikke. Meget flot touchdown. 1-0 til Hagrids i tur 3. Ja, så kender vi Hagrids igen. Ingen slinger i valsen der i andet forsøg. Red hit på bolden. Og Constrictor får den. Første blok i kampen fra Red Hill side. Og den gjorde ondt, den der. Flot at landsætte. Vi hoppede lidt længere frem i samme tur. Og lad os se. Taipan kan også gøre kunsten efter. Det er ikke en tur. Det gjorde ondt på Hagrids. Vi er hoppet godt hen i kampen. Vi er i tur 6 nu. Constrictor er stadigvæk på bolden og har kørt flot frem. Red Hill har taget det lidt med ro i ovenpå, men se nu der. Dobby. Au på stjernespiller Viper. Hvad skal vi dog gøre? Et brækket kravben ser det ud som om. Apotekeren må på banen, og i stedet for formår han at brække hans ben. Meget mærkeligt, men i hvert fald så var det der ikke så slemt. Men det gjorde ondt. Lad os se, om det kommer til at have nogen indflydelse på resten af kampen. Men nu ligner det en udligningsforsøg i hvert fald. Vi skal lige have Lancet til at... og endnu en skade til dengang til Angus Filch. Ej, det var tredje Skaven spiller ude her efter 6 ture. Da. Men okay, Constrictor videre til Anaconda. Ingen slinger i valsen der. Og udligning falder. Flot Anaconda. Det er også længe siden, vi har set noget til ham. Den store helt fra sidste sæson. Han har ikke gjort meget væsen altså. Men lad os nu se. Og Viper ligger derude og ømmer sig. Den gør ondt. Men endnu mere ondt gør det på Coach Seifert, der har 3 spillere i bænken. Eller på skadeslisten allerede. Vi skal se 2 ture tilbage til Hagrids for at bringe en føringsmål ind i første halvleg. Vi hopper til sidste tur. Der er sendt gutters frem som sædvanligt, og vi må se, om det nu lykkes for Harry den her gang at få sendt bolden godt afsted. Vælger at kaste kort til run. Lidt overraskende der for Coach Cool. Og alligevel, med det sidste råb fra Coach Seifert, hvor run kæmpede sig ned over stregen. Flot. 2-1 til Hagrids ved halvleg. Og 2 Red Hill-spillere ude mod Hagrids 3. Slut på første halvleg, og vi gør klar til anden halvleg start. 2-1 nede. Det er set bedre, men med gode muligheder for Red Hill.
Red Hill stiller stadigvæk 11 spillere, der kører med en solid bænk. Og lidt hurtigt hopper vi til tur 10, hvor Cobra har fået bragt sig fri, og Constrictor sender bolden ned til ham, og så står 2-2. Det gik hurtigt. Sådan er det jo på The Snake Pit. Han skal have været overvågen her. Og den egentlige cheerleader fra Red Hill gør, hvad hun kan. 2-2, og 1. tur for Hagrid. Der er masser af muligheder endnu i den her kamp. Vi hopper til tur 11, og Hermione har sat sig selv fri, sådan nogenlunde i hvert fald. Og der, et lyn, som fra en klar himmel ned på Stiletto. Og hvad gør hun? Børster simpelthen bare lige støvet af sig. Det er ikke noget pjat der. Au, det var ikke lige, hvad Coach Cool havde, eller hvad Coach Seifert havde forventet sig af den wizard, han havde hyret. I stedet for bliver der forsøgt et kast over hovedet. Men nej, nu igen. Sikke noget. Det ville bare ikke rigtig lykkes for Skaven-spillerne i dag. Og i stedet for lægger Taipan Hermione ned, og Cottonmouth ser ud til at kunne samle bolden op uden problemer. Og hvad så? Over til Anaconda uden problemer. Og så ser Red Hill ganske solid ud nu. Anaconda på bolden og en solid pakket lomme. Og de kan sådan set egentlig bare trække tiden, men det ser ikke umiddelbart sådan ud. Og så Anaconda løber op ad banen. Cobra står fri. Får bolden uden problemer. Der er virkelig gang i det kastespil fra elvernes side i dag. Og løber dybt. Uindtageligt for Hagrid. Men de har dog forsøgt. Vi har hoppet en tur frem. Malfoy har bevæget sig derned, mens Stiletto er ikke sådan. Det går upagtet hen, og se nu der. Malfoy direkte ud i skadesboksen igen. Så er det bare et spørgsmål om Cobra lige at løbe ind over stregen. 3-2 til Red Hill. Det ser farligt ud nu. Den bliver svær at komme tilbage. Tror jeg. Men man ved aldrig med Hagrid. Og ikke mindst Hermione og Ron. 4 skadede skriver. Ja. Lad os se. De har evnerne. Bolden sparkes kort. Og Hermione på bolden. Hvad gør hun med den? Ja, tænker sig om. Løber tilbage. Og hvad forsøger kastet til Harry? Nej, se nu der. Men det er virkelig ikke Hermiones dag i dag. I stedet for Stiletto hurtigt op på duberne. Og derefter Anaconda. Lad os se. Ned med Hermione. Men der er heller ikke meget, der lykkes for hende i dag. Og Anaconda giver hende noget stødet for kampen. Og løber sig selv med det sidste. Hen og samler bolden. Der er ikke noget, der kan gå galt for Red Hill i dag. Det ser virkelig godt ud. Harry forsøger sig med et blitz og ender selv i gulvet. Ja, men det er skidt. Vi springer til sidste tur. Stiletto skal lige blitze Anaconda fri. Og det gør hun der. Ingen problemer. Og så er det i sidste ende Anaconda igen. Hvilken aften han har haft. Det er nu der. Blot. 4-2 til Red Hill. Anaconda. Virkelig kampspiller. Og med det ligger Viper stadigvæk i boksen. Og ømmer sig. Og ikke mindre end 5 Hagrid Athlete-spillere ligger derude. For en aften. Slut herfra. Massiv sejr til Red Hill. De gør virkelig krav på ligaens top nu. Det er Ben Smørstemme her, der siger tak for kampen, og vi ses næste gang.